Den dag i dag er Pontopidan en levende og aktuel forfatter. Også på den måde er nu levende kritikere bruger ham til at slå nutidens forfattere oven i hovedet med. De skulle skrive store, brede, samtids- og samfundsbeskrivende romaner, som Pontopidan hedder det. Hans største og mest omfattende, både psykologisk og socialt, er romanerne Det forjættede land, Lykkepær og De Dødes Rige. Hans mange små romaner og noveller er nok så tankevækkende og æggende som de store romaner. Vi ved ikke, hvad han fortæller her på filmen, men en myndig digterkonge ligner han.